Jeg hedder Steven. Jeg er elev på træværkstedet ude på FGU Vest. Her i området der er vi ved at bygge et mindre projekt. Det er simpelthen de her fælles arealer her for de unge. Heroppe der har vi noget fælles lektiecafé, så der gerne skulle komme lidt mere kreativt på væggene. Og så skulle vi gerne få noget på bænke, så vi har noget sted at sidde, og så vi kan sidde med vores computer og arbejde sammen og sådan noget. Lige nu der er vi på træværkstedet. Det er jo her, jeg og Steven, vi huserer til dagligt. Herovre har vi et smedeværksted, hvor vi laver alt i jern og metal. Det er mekanikerne. De er i gang i at rydde i forskellige biler. De kører blandt andet ATV og motorcykler også. Og hvad der er så? Lige pt. Der kan se, de er i gang med at skifte motor på ladvognen her. Så vi kommer herud til vores udeareal, hvor vi har en masse skrammel lige pt. Men det er planen simpelthen, det skal rulles op, og så skal der plantes lidt grønt, og der skal en stor multibane nede bagved, og noget parkourbane, som vi også selv eventuelt kan bygge. Og så lidt græsareal, så vi har til for eksempel en lille fodboldkamp, eller til krokket, eller hvad vi nu lige finder på. Og så er planen simpelthen, at der også skal være noget grill, så vi kan bruge det som hyggeareal herude.